Hvor du taber den, ikke? Hvad skal der ske der? Hæng bag i bordet, så kan du ikke arbejde igen. Ja, okay. Det er også en drej, Grønne. Ej, sindssygt træ!
Bene! Thank you.
Hermano. Hermano.
Ja, Manus, komm! Komm! Raus! No!
Thank you.
2 minutter, tror jeg. Thank you.
Vi har for meget værtrum! Vil du prøve? Kom igen!
Vielen Dank, Herr. Ey, Julio, komm mal mit raus! Wait, wait. Mach ohne Pass! Was ist das? Oh! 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 O
Tor, Trainer. Komm mal hier. Mann, Tor. Schau mal, wie gut du liegst. Schau mal, Trainer. Ich will ihn nicht. Der Werner hat die Baller in Chancen werden. Ja, ja, ja.
Come on!
Mads. Igen, Mads. Hop, aktion, Mads. Sådan. Mark Gård, vej hen til Nordens Gård. Og Mads, nu kører du! Men han... Jo, jo, ja, det var ikke. Havde du ikke... Hvad der sker, Mads? Marius! Marius! Rigtig flot! Super fin i gang selv! MP! Nu ryk! Ja, kom! Kom igen! Nej! Kom til!
Drenge, vent nu! Sund og Sepp, det er samme sted, du kommer fra. Ej, for helvede. Nej. Vi slår en rigtig en for størrelse med den der. Godt, Damke. Ja, Rune! Aktion, aktion! Og vi, hjælp ham igen, vi! Rune, Rune! Come on!